bedårende. Og så talentfuld. Ja, tak. De havde lige fuldstændig betaget af hende. De synes åbenbart, hun er hårdt tiltrængt. Hvorfor det? Jeg har hørt flere tale om, at hun netop var det, Danmark havde brug for. En begavet kunstnerisk sjæl på tronen. Ja, tak, så tror jeg, vi har fået nok. Hvad? Hvad? Jeg får hovedpine af den ulidelige larm. Det er ikke til at holde ud at høre på. Kling, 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 kling! Kom nu. Tag dine små fede lårbasser og sæt dig ned. Kom nu!